Vi skal til at spille Fri nu, som er et spil, hvor vi har to spillere på den ene banehalvdel og to spillere på den anden banehalvdel. Hver spiller har en kamp eller en duel kørende mod crossmakkeren, så det vil sige, at der kører altså to bolde på samme tid. Det første hold, hvis bold dør, råber man fri, og når man har råbt fri, så er den sidste bold, der er tilbage, den bliver spillet med alle fire spillere. Vinder man begge bolde, så har man fået et point, og man bytter plads. Vinder hvert hold et point, så der ikke er nogen, der har fået noget, og stillingen er stadigvæk 0-0.